Velkommen til denne fredagsnyheder. En opsamling af, hvad der har været på af nyt på Animeguiden. Eller en del af det, ikke det hele, men en god del af det. Hvad jeg tror, folk vil være mest interesserede i. Normalt plejer jeg at holde nyhederne i foreningen af i Odense. Hvor jeg jo er formand. Men den er lukket lige nu. Vi må se, hvornår vi kan lukke op igen. Senest efter 8. juni, men måske før. Hvem ved? Kom an på, hvor kreativ og hvordan vi præcis skal læse reglerne, men i hvert fald nyhederne, som vi normalt holder af i Odense. Online, som jeg jo har gjort de sidste mange uger i stedet for. Så hvad er der kommet der nyt på Animeguiden? Vi lægger lige op med lidt... vi lægger ud med lidt flotte billeder af fra Japan af. Nu vi ikke selv kan komme derover på grund af alle rejserestriktionerne, må vi jo sørge for at nyde alle. Ja, nye billeder andre har taget. Her er lidt billeder fra taget på turen fra Harajuku til Shibuya midt i januar i år. Giv det stemningsindtryk, vi kan se. Her er vi ude lidt mere i beboelseskvartererne. Det kommer, de ligger jo sådan spredt undervejs mellem, når man går fra. Man kan se indkøbsbymidte, bymidte i området, i de forskellige dele af Tokyo-områderne, så er der sådan mellem, ja, når man kommer ud i udkanten af dem, så er der så større beboelseskvarter. Så det er jo så typisk sådan, at man har et stort område med indkøb i midten af en bydel, og så tynder det ud, og så kommer der mere og mere beboelse. Og så når man efterhånden går, så er der så beboelse, så bliver der mere og mere, mere og mere forretning, og det er indtil man kommer ind til bymidterne igen i næste bydel. De berømte fodgængerovergange, der er nærmest propfyldte mennesker. Ikke i disse tider. Ikke i disse dage. Og så nogle af de mindre gader i japanske byer. Når vi kommer endnu længere ud. De klassiske telefonpæle. Det med, der er skrevet beskeder om, hvordan man skal forholde sig så fint direkte på vejen, er meget udbredt derovre. Ligesom de små, smalle gader, sidegader, hvor man, hvis overhovedet kan presse en enkelt bil igennem, den her tydeligvis lagt ud til, man kun går og cykler igennem. Så mellem de større gader, så er der de her små, bitte sidegader. Så man kan komme ind i husene længere ind i områderne. Det betyder ikke, at de er helt døde. Der kan sagtens være masser af isakaya, altså små barer eller frisører og andre små servicevirksomheder i de små gader inden bagved. Mange huse har også bibeholdt den der klassiske indgang med en skydedør, hvor der så er et lille rum, så at sige nærmest en entré, hvor man så kan sætte skort ind, man reelt går ind i selve huset. Ligesom skodder er også typisk af vævet bambus, er også meget udbredt i de lidt mere traditionelle villakvarterer derovre. Givetvis fordi når det regner nogle gange derovre, så regner det. Der stormer, orkan og tyfon og ja, den slags. Ja. Nu har vi set, hvor smukt landet er. Skal vi så gå tilbage til situationen lige for tiden. Tokyo Game Show 2020 er aflyst på grund af covid-19. Den skulle egentlig først have fundet sted 24. til 27. september. Men fordi alting er så usikkert, og det er svært at Men forvent mange steder i verden håber de jo at vinde tingene tilbage til normen. Men for at på en sikker side har de simpelthen valgt at aflyse TGS 2020.
Også fordi, at det er et arrangement, der trækker rigtig mange deltagere. Sidste år var der 262.000. Min den rekord, hvor de var oppe på næsten 299.000, mindstede jeg i 18. Men det er jo stadigvæk enormt mange mennesker, og borderne ligger meget tæt ved hinanden. Så ja, det er nok det mest fornuftige, for der vil man ikke kun gå, at en virus vil sprede sig hæftigt. Og den er nok garanteret ikke helt væk sidste september. Det smager. Men TGS 2020 aflyst, men 21 kommer givetvis. Men nu vil jeg tænke, der er aflyst udskudt. Den nyeste Yu-Gi-Oh-serie, Yu-Gi-Oh! Sevens, er også udskudt. Nye afsnit på ubestemt tid. Til gengæld er der nogle af de ting, der har været udskudt, begyndt at få datoer. Eller i hvert fald, hvornår de regner med, de kommer i stedet for. Således My Team Romantic Comedy Snafu. Eller Yari Organization Love Comedy wa Machigait Gate Hero. Skulle have været. Kom til at tage april. 3. sæson kan. Men den blev udskudt. Og den er så bekræftet. Den kommer så til juli i stedet for. Så den kommer i sommersæsonen i stedet for forsæsonen. En ting, der er blevet udskudt endnu mere, nu vi er ved romantiske agtige serier. Anden sæson af Quintessential Quintuplets skulle egentlig være kommet til oktober 2020, men den er så udskudt til januar 2021. Så femlinger må vi vente til næste år med. En anden serie, der til gengæld kommer. Nu kommer vi til dem, der er stadigvæk holder ud. Til juli i år kommer Dropout Fruit Tart som anime. Vi er jo vant til at se idolserier, folk som Love Live og det der med piger, der kæmper for at blive idoler. Hvad er dem, der fejler? Hvad sker der med dem? Dropout Fruit Tart handler om et bosted for idoler, der er fejlet. Men som vi gerne vil forsøge igen. Eller? Ja. Så det danner en... Problemet er, at det kollega- eller ejendomskompleks, hvor pigerne bor, det skal rives ned. Så for at samle de 100 millioner igen gæld, der er for at redde det, så foreslår de forsøger at lave en idolgruppe og klare sig, og ja, make it big alligevel. Så piger, der er fejlet, men forsøger ikke, men alligevel forsøger en gang mere. En anden ting, der kommer til sommer, det er anden Seto Kaya Kuindomo film. Jeg har stadig planlagt til at få premiere i Ebbe den 10. juli. Jeg har sådan en røde hit og kiri. 運命の人を変える力を持っています。なんだって？だったら私の僕になれ。運命は自分で切り開く。
sommer kommer også. Gabby 8. En serie inspireret eller lavet af, baseret på, eller udformet af Yoshitaka Amano. Kendt for blandt andet at tegne til Vampire Hunter D. Og der har de direkte udtalt, at de gør, hvad de kan for at holde produktionen i gang, trods nedlukningerne, og sætter sig på at have den serien klar, så folk har noget at se frem til. Folkene bag, så de forsøger at holde modet oppe, også hos anime fans. Både musik og sødvigtig og uværdigt. Koko er vatashi ga fukuru. Koko er ane no kamoshiren ne. Iya, vatashi wa shinjiru. Fald interessant ud og noget at holde deroppe af. Tænk, der kommer King's Raid. Det er rimelig populære rollespil til mobiltelefoner. Baseret på det kommer der en anime. Jeg kan selv ikke huske at spille det kortvarigt, men det var ikke noget, jeg holdt ved mig indenfor. Den kommer så til efteråret anime-serien, baseret på den, på King's Raid.
i hvert fald meget rollespil til mig, men ud fra traileren. Nu er vi tænkt, der kommer Wave, tre biograffilm og et mobilspil om surfer, en lille by og en masse unge, en ny kunne flytte til byen og blive venner med en af de andre og blive på surfing og lære en masse andre at kende. Det interessante ved serien er, udover mange nok vil se den på grund af fyrene, er, at serien er lavet i samarbejde med både Japan Surfer på bund, et af de største surfingmagasiner derovre, og en kæde af butikker, der sælger surfudstyr. Ergo burde den være ret. Må man antage, at den nok er, beskriver sporten ret præcist. Og Japan har jo kyst nok til, at man kan surfe mange steder. Det kan man vist roligt sige.2020年上映スタート。俺たちと一緒にサーフィンやっべ。En ting er i hvert fald til alene ud fra at det er en masse veltrænede våde fyre, skal den nok få masse af free fansene til at se den. Alene det faktum. Nu er vi ved nye ting. Der er et par stykker, der er annonceret. Paramount og Hasbro laver en ny animeret Transformers prequel film, der handler om krigen på Cybertron. Det bliver så instrueret af Josh Cooley, der har instrueret Toy Story 4 også. Og dem, der skriver manuskriptet, det er Andrew Barrow og Gabriel Ferrari fra Ant-Man and the Wasp. Og nye ting. Rumiko Takahashi, kendt fra Ranma og Inuyasha, har jeg også senere lavet en serie, der hedder Mao. Den laves til en anime. Mere ved vi ikke endnu. Den handler om en gymnasieelev pige, der for 8 år siden havde en nærdød oplevelse med et overnaturligt præg. Nu bliver hun kommet ud for nogle farlige overnaturlige begivenheder igen, men en ung mand, der hedder Mao, der tilsyneladende kommer fra en anden dimension, redder hende. Jeg skal nok fortælle mere, når det kommer. Men Mao blev lavet til anime. Og mange, der laver til anime, Good Night World af Uro Okabe. Den handler om en meget uharmonisk fungerende familie, der ikke fungerer. Der hver især finder fred i et spil, der hedder Planet. De ved dog ikke, at de andre spiller det. Og efterhånden som serien finder man sig ud om hver medlem af familien, deres forhold til den virtuelle verden, og hvordan de påvirker hinanden. Så lidt andet take på en disharmonisk familie og virtuality. Den kunne blive interessant. Lidt figurer, eller rettere, det er nu ret mange figurer, har forsøgt at få samlet op på, hvad der har været et stykke tid, så dem jeg har misset, så en god stak figurer. Kommer der ikke så mange til næste stykke tid, til gengæld, for nu er jeg snart i bund med annonceringerne. I hvert fald. Godt i gang med dem. Ikke i bund, tror jeg aldrig, jeg kommer. Der kommer en, til september kommer der en figur, Natsu fra Fairy Tail. Hvis man er til andre shonen-serier, så kommer der også til september en android af Lisa Donero fra JoJo Golden Wind.
hvis du hellere vil have de søde pigefigurer og søde piger. Det er jeg nok mere til med det, som jeg vil have. Kommer der dette år, ja, 2019 af Racing Miku, altså når Miku GT Project Racing Miku, tegnet baseret på Keys illustration, kommer en 7. skala figur til september. Hun ser kære ud, men meget bestilt, må man sige. Hvis vi nu tilbage til fyrene og endårene, så kommer der en figur af Miyuki Shirogane fra Kaguya som er Love's War til oktober. Med katteører. Og nogle af de fantastiske ansigtsudtryk fra serien. Kaguya skal selvfølgelig købe separat. Samme gælder klasserums backdroppet, men man kan få det, men det findes. Her er hvad man får i æsken med ham. Tak. Oktober. Og hvis nu vil have nogle mere vanvittige kvindelige Nendos, så men stadig i en blonde ende. Himiko Toga fra My Hero Academia kommer som Nendo til oktober. Med virkelig fantastisk ansigtsudtryk, men igen, det har hun også i serien, det har hun også i mangaen. Og sikkert også i anime, den har bare ikke noget. Der har jeg bare ikke noget til hende. Men mange genkender hende der. Selvfølgelig med række tunge ansigtet. Og rødmændes fnir. Ja. Som sagt, fantastisk ansigtsudtryk, hun har. Den Nendo. Og lydeffekter som med de andre My Hero Academia Nendos. Kommer til november. Hvis vi nu vil have en mere dansk Nendo, kommer der Nendoroid af Cliff fra Death Stranding. Hvorfor siger jeg dansk? Jo, i spillet spilles han jo af Mads Mikkelsen. Så, ja. Nendoen af ham kommer til november, både i en normal udgave og i en DX udgave. Der så er normalt er en lille tand dyrere. Hvis du nu alligevel hellere vil have piger og mates og skydevåben, så Agent for Girls Frontline kommer også til november. Ja, hun gemmer i hvert fald noget under skørtet, kan man sige. Hvis du har dine piger lidt mere søde alligevel, så kommer der Rinse Moreno i Brave Hero Jersey kostymet til november også fra The Idol Master. Shiny Colors. Og hvis du vil have dine idolagtige piger lidt mindre, så Prisma Ilia, eller Ilia Chloe i hendes Prisma Klangfest fra Prisma Ilia. Så Chloe kommer til december som Nendo. Hvis du nu vil have din mørke anime-piger med lyst hår lidt mere voksne, så kommer Moon Cancer BB Second Ascension som Nendo også til december, eller som figur, undskyld, også til september, den 7. del skala. Og hvis du vil have din anime, dine figurpiger med underlige svær i stedet for, men stadigvæk lyshåret, kommer Tia Haribel fra Bleach også til december. Hvis du vil have dine svær, men egentlig mere til robotter, så en klassisk Rayearth kommer til januar som figur. Og for at vende tilbage til Vocaloids'ne, eller til, vende tilbage til Hatsune Miku, hun er jo officielt ikke en Vocaloid mere, kommer der en rigtig sød figur, en rigtig flot, rigtig meget leg i, vind leger i hendes lange slætninger. Jeg vil da være bekymret for, med, eller hendes lange ordehæle, jeg vil da være bekymret for. Ej, de er ret tæt, så de burde kunne holde, men hun kommer i hvert fald som figur til januar, rigtig flot hår.
generelt også rigtig flot turnering i farverne, med hvordan de skifter tone undervejs. Ja. Hvis vi nu hellere vil tilbage og have en af de top-rifus for de sidste mange, mange år, kommer Asuna i GGO-udgaven til april 2021. Og hvis I nu hellere vil have en bunny girl, så kommer Chica fra Kaguya Sama. Og så til april i en fjerdedel skala en stor bunny girl, den klassiske freeing design. Og til mig kommer Yoshino i en inverse version fra Dead Alive. Så figurerne af med helt oktober 21 kommer Alter Ego Soji Okita Alter som figur oktober 2021. Så der kan man da nu også bare lidt sammen med nu. Pre-order pæn noget, den er så også ret lang i den grund. Lad os gå til mangaer. Spy X Family mangaen, det ser der ikke er. Jeg har heller ikke rigtig hørt om den før, må jeg indrømme. I hvert fald ikke så kendt herovre. Der er en vis chance for, hvis den havde været kendt, havde jeg nok hørt om det, trods alt. Men så så jeg, Endos Spy X Family har nået en samlet cirkulation på 3 millioner bøger. Det vil sige, der er udgivet 3 millioner, eller der er trykt 3 millioner eksemplarer af Spy X Family mangaen. Det er, i den genre, er det den næsthøjeste hos Shueisha efter Assassination Classroom i den manga i den type. Så godt gået. Den handler om den bedste spion Twilight, og han får en ny mission. Der er, han skal finde noget kompromitterende materiale om en leder af et parti. Men den leder bor meget afsondret og ses normalt kun til begivenheder der har med hans barns skole at gøre. Jamen, hvad gør man så? Jamen, som en spion, der skal skaffe materiale, så må man da gifte sig og finde og få et barn. Så han er jo en dygtig spion, så det løser han straks. Han tager forbi børnehjemmet. Der finder en pige, og så stubler han bogstaveligt talt over sin fremtidige kone i en butik. Problemet er bare, at det er ikke kun ham, der har noget at skjule. Hans nye datter er telepat, og hans bedre halvdel er lejemorder. Så i serien handler om, at de forsøger at holde hinandens identiteter skjult for hinanden. Men samtidig fungerer, samtidig bliver en familie. Ja, det kan kun gå galt. Og nu er vi ved mange af med store salgstal. Demon Slayer har nu opbudt og samlet oplag på 460 millioner eksemplarer. Indtil videre er der udgivet 19 bind i manga, og den afsluttes meget snart, så der bliver nok 20 bind i alt. Så 60 millioner, godt gud, det bliver nok ikke enormt meget mere, når der ikke bliver ved med at komme bind. En af One Piece styrker med den kunne nå de 450 millioner bind, af hævnheder, hvor den bliver ved med at udgive nye bøger. Det hjælper også, trækker selvfølgelig godt opad på de kæmpe lange serier, men 60 millioner er virkelig flot stadigvæk, og jeg er i blandt de bedste sælgende mangaer overhovedet. Og med en stykke på top 10. Det var det her den her uge. Lad os slutte af med Netsuko stierne på jer. I må have en rigtig god uge. Håber vi snart kan ses igen. Om ikke fysisk, så i hvert fald, at I fanger mig online. Husk, at jeg altid er i Foreningens Facebook-gruppe, Discord, Anime og Manga Discorden er også nemmere at få fat i på. Og ellers, så følg, hvad der kommer op på Anime Guiden, og så ses vi nok igen lige pludselig. Hej.